Fredagsrullen i dag med kyllingekebab og en masse lækkerier. Her har vi så den legendariske kyllingekebab. Den er virkelig legendarisk. Jofari-kyllingen. Og så gør jeg sådan her. Se. Og så lader jeg det stå. I mellemtiden skal vi lave denne løgsalat. Rødløg, rigtig fint snittet. Dette er sumac. Det er et surt krydderi. Det lyder måske ikke så lækkert, men det er virkelig godt til mad, der har et lidt højere fedtindhold, og som bruges meget i mellemøstlig madlavning. Og så presser man citron over. Lidt salt. Kebabrullebrød. Hvor fint. Jeg starter med at lave min rulle. Lidt løgsalat på med lidt tomater. Saltagurk. Nu skal vi lægge kyllingekebaben på. Nam. Persille. Og så lidt dressing. Jeg starter med vores milde kebab dressing. Så tager vi lidt hvidløg. Det bedste fra to verdener. Så er det tid til at spise. Det var mægtigt.